Universet er fyldt med mørke og mysterier. Kun når universet en gang imellem viser sig for os, får vi en fornemmelse af, hvad det indeholder. Som vi gjorde for 17 år siden, da universet kom til Middelbo. Fra Middelbo til Meteorbo. Verdens kedeligste provinsby i udkanten af Danmark. Hvad er vigtigst her? Hvad vi er, eller hvad vi føler, vi er? Seriøst, Emma, kan du bare ikke være lidt normal nogle gange? Altså, hvordan gør du egentlig? Jeg vil gerne kigge på folk. Jo mere jeg kigger, jo mere jeg finder ud af, at alle har det lige så fucked up som jeg selv. I alle har hemmeligheder. Noget er virkelig mærkeligt her. De ved, det ikke var en meteor, der styrte ned dengang. Okay, hvad var det så? Et rumskib. Et hvad? Hvad hvis jeg fortalte dig, at der for 3 dage siden spredte sig et rygte om, at der var kommet et signal fra det ydre rum? Hvordan kan de vokse så stort, så hurtigt? Astraeus. Meteoren. Signaler fra sidste uge. Det hele har en sammenhæng. De bor til din planet. De manipulerer. De ødelægger. De tager en ting mere tag af. Den her by er hemmelighed. Vi vil bare gerne afsløre dem. Men de har holdt det skjult. Hvorfor? Fordi sandheden er farlig. Ingen mennesker har brug for at tro på noget. Man kan ikke altid selv bestemme, hvad man bliver rodet ud i. Vi kan ikke stole på nogen. Jeg kan mærke det. Du er en af os. Hvem er du? Thank you.